Hej, så er jeg igen, og denne her gang skal det også handle om Rigsrevisionens rapport, som jo udkom i sidste uge. Og det, jeg vil tale om nu, det er de kritiske anmærkninger, der er omkring genoptræningsplanerne. Genoptræningsplanerne er noget af det vigtigste, som man som patient kan få med sig fra sygehuset, når man bliver udskrevet. I henhold til lovgivningen, så skal den ansvarlige læge udskrive en såkaldt genoptræningsplan, eller GOP, som svarer lidt til en henvisning fra en læge til den videre behandling i genoptræningssystemet. Der er tre problemer med genoptræningsplanerne, som Rigsrevisionen påpeger, og som Hjerneskadeforeningen også har påpeget længe. Det første er, at lovgivningen trådte faktisk i kraft 1. januar 2015, så det er snart 2 år siden, at det blev besluttet, at lægerne skal udstede en genoptræningsplan. Men den dag i dag er det ikke alle læger og ikke alle sygehus, der er fuldt opmærksom på det, og faktisk ikke får lavet det, som de lovgivningsmæssigt skal. Og en af årsagerne til det er, at deres EDB-systemer, har vi hørt det før, ikke rigtig magter det at få lagt en genoptræningsplan ind. Det er selvfølgelig dybt kritisabelt for alle, og ikke mindst er det svært uheldigt for de borgere, som ikke får en genoptræningsplan med sig, fordi den er retningsgivende for, hvad det er, kommunerne skal udføre i forhold til genoptræning og rehabilitering. Så det er ufatteligt, at hospitalerne endnu ikke har fået helt styr på det, og det er rigtig ærgerligt for de borgere, der ikke får en genoptræningsplan. En anden udfordring, som der ligger med genoptræningsplanerne, er, at i mere end en tredjedel af tilfældene, hvor genoptræningsplanerne udskrives, så får patienterne dem ikke med. Altså, de kommer for sent frem til kommunerne. Det er sådan, at genoptræningsplanen skal gives til den borgeren, der har fået hjerneskaden, og så skal den samtidig sendes til kommunerne. Men i mange tilfælde bliver den først sendt ud til kommunerne meget senere, og det gør jo selvfølgelig, at så kommer genoptræningen helt naturligt også meget senere i gang. Og det er jo ikke rimeligt. En genoptræningsplan skal følge borgeren, og kommunen skal selvfølgelig have den samtidig med, at borgeren bliver udskrevet, så vi kan være sikre på, at genoptræning, den rigtige genoptræning, kan igangsættes hurtigt i det kommunale system. Og sidst men ikke mindst, så er der selvfølgelig den udfordring, der ligger i sagens natur, at når man har en hjerneskade, så kan man ikke blive udredet fuldstændigt lige så hurtigt, som man bliver udskrevet. Og med det mener vi, at det er en udfordring generelt, at man ender op med en genoptræningsplan, som skulle have udredt en 100%, men alle ved, at det først, eller de skader, som man har, og de konsekvenser, som skaderne giver en, at de ofte først viser sig længe efter, man er udskrevet. Med de accelererede udskrivninger fra sygehusene, så ser vi mange tilfælde af, at man må tilbage på sygehusene igen og blive udredt senere. Og det er faktisk en udfordring for mange af de genoptræningsforløb, der er, at man ikke er blevet rigtig udredt fra starten af. Og det bliver systemet simpelthen nødt til at håndtere, at man sikrer sig, at man får den rigtige udredning, og at der bliver fulgt op på udredningen et godt stykke hen i forløbet, så man er sikker på, at man får taget alle de følgeskader med, som der er, når man har fået en hjerneskade. Så det var lidt om GOP'en, genoptræningsplanerne, som Rigsrevisionen og Hjerneskadeforeningen er meget kritiske overfor. Ha' en god dag. Hej.